I dag sker det. Den længe ventede filmatisering af Tolkiens bøger om Ringenes Herre har officielt premiere. Men allerede i nat var der nogen, der sneg sig ind og så filmen. Selv udefra virkede kroen som et hyggeligt hus for en almindelig aktør. Facaden vendte mod vejen. To fløje var til dels gravet ud i den nederste del af højen, så de bagerste vinduer på første sal befandt sig i niveau med jorden. Og jeg er altså humanoid og er en prins, men den i min familie, som er vigtigst, er faktisk min søster, Eowyn, som er meget tapper, og som i selve ringkrigen slagtede den ene af ringånderne. Jeg er dværgen Gimli, og jeg har valgt af Gimli, fordi han ligner mig mest. Klokken er næsten 9 aften. 5 skikkelser er på vej i mørket. Jeg er ringånd. Eomor, hvad hilset? Jeg er en af ringånderne. Og jeg er en ringånd. Hvad er det for en? En ringånd. Det er en af de sorte riddere ind fra Mordors mørke land, som at der bekæmper fællesskabet om ringen. Deres fælles interesse er forfatteren Tolkien og hans univers. Eventyret om ringen, altså det er et af de smukkeste og største litterære værker af sin art, som nogensinde er skrevet, og som sandsynligvis nogensinde vil blive skrevet. Lidt over 10, kamp på Axeltorv. Omkring 400 Tolkien og rollespilsfans er samlet til fakkeloptog. Gimli og Eomor er med. Fakkeltoget angår fra Rangel og Skål. Ja, vi frister med en fakkel. Det, der bliver sagt, er, at vi går om 5 minutter, og vi følger de 2 standarder der. Målet er at være blandt de første, der ser Ringenes Herre på film. Og dem vil vi nu følge på vej ud til at se det store mesterværk. Frodo! Ringenes Herre handler om ringen, som har magten til at styre det onde. Og kommer den i Saurons hænder, så vil han benytte den til det onde. Gimli blev fanget af Tolkiens eventyr for cirka 9 år siden. Det her er en del af mine Tolkien-bøger. Der står både danske og engelske udgaver af dem, og flere forskellige med forskellige typer af tegnere. Der er dronning Margrethe, Allan Lee med flere. Nu er det hans store passion, og han er også medstifter af Tolkien-selskabet BRI. Alt om ringen og Tolkien har interesse. Lord of the Rings. Brætspil. Danmarks Radios. Eller Rune til Kittes. Hobbiten. Gamle tegnefilm på DVD er lige udkommet her. Og så bliver vi formentlig overvældet med merchandise i alle typer af afskygninger. Og filmen er ingen undtagelse. Det er jo noget, jeg har set frem til i snart et års tid. Og vi glæder os meget i BRI til at komme ind og se den samlet. Uha. Jeg vil sige, jeg tror ikke, jeg forventer mindre end et mesterværk. Omkring klokken 11 når fakkelflokken til biografen Cinemax. Giv mig lige en ved siden af, jeg regner med, du tog den i midten. Nej, jeg tog den i midten. Hvem er den næste? Ja, bare kom. Må en stjerne lyse over jeres viderefærd. Alle arter og figurer fra eventyrene er mødt op. Men jeg glæder mig som en lille barn. Nu må tiden jo godt nærme sig. Et kvarter tid eller sådan noget, inden vi skal ind og se det. Klokken er 12, og filmen er i gang. It began with the forging of the great rings. Three of them. There are markings. It's some form of elvish. I can't read it. Over 1 kilometer film senere er den slut, og følelserne blandede. For meget action i. Ja. På de forkerte steder. Det var... Den var meget, meget flot og meget stor. Og jeg tror godt, at vi kan sige, at der er tale om en mesterværk. Og i hvert fald så fik medlemmerne af Tolkien-selskabet BRI ikke nok, for allerede her i eftermiddag, så var de faktisk inde at se filmen en gang til.